God fredag weekend. Jeg har været badet og blevet barberet. Så må lige tage en ting ad gangen. Det er at komme i bad nu og komme frem til mandag tirsdag. Jeg har mad så stort set til resten af morgenen, så jeg har så ikke rigtig nogen penge. Så man er, det er så bare plejer at være lige nu. Jeg skal også være at kopiere 162 GB. Så er der også 1.100 GB, jeg kan slette på den der. Og 400. Der er tv-avisen om 2 minutter. Så jeg kan tage en lille pause. Altså nu er jeg ved at bade, så jeg tror jeg skal prøve de der underbukser, må jeg lige prøve en ekstra gang, fordi dem jeg tog på i morges herfra, de var altså for små, de sad sådan for stramt bag på min bagdel. Når de er for små, så glider det ned, så det er altså ikke sat for stort for små. Ved 116 kilo. Så om jeg kommer lidt videre. Så om jeg ikke færdig, så når jeg mangler kasser, mangler nogle ordentlige kasser. Så jeg mangler penge, det er ikke kasser, jeg mangler penge til at købe på 1000 kroner ordentlige plastikkasser. Så det er så ikke, jeg har 0 kroner opsparing, så det er så ikke det første jeg gør, det er at bruge alle mine penge til at købe plastikkasser i Jysk. Jeg bliver så nødt til at have nogle penge i banken også. Så det er sådan det, det er, jeg skal finde ud af. Jeg skal også have sådan en ekstern harddisk, det er 1000 kroner. Min gamle mor skulle også have en tank fuld benzin, fik hun ikke til jul. Min mor snart fødselsdag også. Du har også lidt penge for mad og sådan. Så der er hele tiden et eller andet i vejen hele tiden. Fordi jeg har ikke de der 6-8.000 mere hver måned. Så hvis jeg havde 7.000 om måneden efter regning, så kan jeg så godt købe noget til 1.000. Så har jeg stadig 6.000 tilbage. Men om jeg nogensinde kommer tilbage til den situation, det er ikke sikkert. Så skal min gæld ned på 0, det er ikke sikkert, det lykkes. Men altså, må tage en ting ad gangen. Du skulle have et bad på bænken, det er det vi gør nu, og så må så komme igennem resten af morgenen her. Må komme igennem weekenden, og så næste uge også. Den her weekend. I morgen over morgen, så ved jeg meget YouTube-penge, der kommer. Men de kommer nok først på mandag. Det kan godt være, at de kommer om lørdag. Men det er jo ikke nogen bankdag, så de er først til rådighed er mandag. Så jeg må regne med på mandag om 14 dage. Og så skal jeg jo så bruge 1000 kroner af dem. Til sådan en åndssvær harddisk. 800-900 kroner mindst. Så